Hej YouTube, det er den lange. Jeg har for nylig lagt min introvideo op, hvor jeg har snakket om, hvad jeg vil lave på min kanal og sådan noget. Jeg snakker om noget gameplay og noget med at snakke lidt om samfundet og lidt underlige ting. Nu har jeg så fundet ud af, at min computer den er virkelig dårlig, så altså til at optage og spille på samme tid. Så jeg er på vej til at få en ny computer, både fordi at jeg gerne vil kunne optage noget, og fordi at jeg gerne vil kunne spille uden det lægger mega meget. Men det bliver som sagt noget med Skyrim og noget med The Binding of Isaac, og også måske noget med Brutal Legend. Men det er kun et måske. Og så har jeg også tænkt mig at lave noget nyt, som omhandler noget med douchebags. Og douchebags, for mig, det er mænd eller drenge, der er onde ved deres medmennesker, eller ikke er særlig søde ved deres medmennesker. Jeg kender mange af dem, jeg kender sindssygt mange af dem. Og så vil jeg tage sådan en top 5 nogle gange med, for eksempel hvis vi har en douchebag musikgenre, eller om der er nogle douchebags i Danmark, eller reality douchebags og sådan nogle ting. Og det bliver en stor del af det, min kanal. Så ja, det er det, og ja, vi ses, når jeg nogle gange har fået lagt nogle videoer og lavet noget ordentligt. Jeg håber at folk lige bærer over med min computer og venter til at jeg kommer rigtig i gang, før de siger, ej, han er nederen, ham der, han lovede os at give os en masse videoer, men det gør han ikke alligevel, så han er bare noget, han er bare nar. Men jeg skal nok komme i gang, det lover jeg. Vi ses.